Hvordan fejrer man egentlig jul som præst? Ja, altså det vil jeg gerne fortælle, fordi vi har jo også vores traditioner her i præstefamilien. Først og fremmest så holder vi altid julen herhjemme. I præstegården? I præstegården her, ja. Og dernæst så er julebegivenheden noget, vi forbereder os på i familien gennem hele adventstiden. Og det gør vi jo, som mange andre også gør, med kalenderlys og adventskrans. Og der er altid lilla bånd i adventskransen. Igen, det bliver ikke røde bånd før til jul. Så du holder på noget symbolik? Ja, det holder vi nu på noget symbolik. Mm. Og der er også pyntet lidt op igennem adventstiden. Der kommer sådan mere og mere flere ting til i vores hjem gennem adventstiden. Og det er sådan, der er nogle ting med kristne symboler, og der er også nogle kravlenisser, der kravler lidt rundt i reolerne forskellige steder. Hvis vi så rykker frem til den 24. Ja. Hvordan foregår det så? Så er vi jo til julegudstjeneste. Ja, der skal vi lige have med. Du er jo på arbejde. Det er jeg jo. Hvordan er det? Det er en af årets store og glædelige begivenheder at fejre juleevangeliet med de mange mennesker, der jo altid er i kirkerummene. Det er en meget, meget stor begivenhed. Og man er ligesom selv en del, selvom man nu altså også er prædikant, så er man selv en del af den begivenhed, at juleevangeliet bliver fejret. Og når du så har været i kirken, så tager I hjem til præstegården? Så tager vi hjem til præstegården, og så er der kaffe med sådan vores traditionelle julehorn, som er lavet i forvejen der. Og så er vores børn ved at være vokset til. Vi har en på 14 og en på 19. Så derfor så spiser vi ikke julemiddag før klokken 7:30. Og der får vi altså... Og er det flæskesteg, eller hvad er vi det er, det er der er også en tradition omkring, for det er and, der er suppleret med flæskesteg og risalamang. Og så er vi jo ved at være derhen, hvor hele traditionen omkring juletræet skal udfolde sig. Og der bliver lagt gaver ind under træet. Og så er der noget, vi holder fast ved der, fordi så kommer børnene, for de er sådan rigtige børn, selvom de nu er vokset til i den situation, ud af stuen. Og juletræet bliver tændt med levende lys. Vi bruger altid levende lys og ikke elektrisk lys på juletræet. Og så bliver lyset elektrisk lys lukket i stuen, og så kommer børnene ind til juletræet der og ser det stråle. Det er nok sådan, har vi gjort, fordi de var børn, og det vil de gerne stadigvæk, det skal være sådan. Og danser I også rundt om det stadigvæk? Så danser vi rundt om det, synger de sådan folkekære salmer. Derefter så vælger den ældste i flokken der, den første, og så vælger vi en julesalme hver, og den yngste vælger så til sidst. Og så synger vi også lidt juletræet med sin pynt og sådan noget. Så pakker vi gaverne ud. Så er der gaverne, ja. Ja, og det pakker vi ikke ud ved lige at alle sammen at tage gavepapiret af, men det bliver delt ud, og så pakker vi op en af gangen, og sådan glæder os over reaktionen på det, og og deler hinandens glæde over den gave, vi nu har givet hinanden. Og hvordan slutter aftenen så? Så slutter aftenen med, at vi er ved at være hen ved midnatstid nu, 11:30, der læser vi den julepost, vi har fået igennem december måned, så der er ikke nogen kuverter, der bliver lukket op før der klokken 11:30. Så alle jeres julekort, de er simpelthen gemt til klokken 12 om aftenen? De er gemt til klokken 12 om aftenen til midnat, og det er en meget stor glæde at sidde der ved midnatstid og læse de tanker og de hilsner, som folk har haft til os. Nu kan jeg ikke lade være med at spørge, ser I fjernsyn også der? Skal I se paven? Og en midnatsmesse fra Rom. Ja, fjernsyn er tændt på det tidspunkt. Men det foregår også lidt på samme tid, som vi læser vores julepost der. Så det er lidt forskelligt. Fjernsyn er tændt på det tidspunkt, ja. Og så skal I jo i seng på et tidspunkt, men så skal du op igen og på arbejde. Så skal vi op igen på arbejde. Ja, så skal jeg på arbejde først i juledag. Er det ikke træls, for at sige det på godt jysk? Nej, det er det ikke. Altså, det er julen er den der... selvfølgelig en stemningsfyldt tid, men altså, det er en tid, hvor den der oplevelse af at fejre juleevangeliet og den tone, der er igennem det, gør, at skulle man være en anelse træt et eller andet sted, så forsvinder det fuldstændigt. Hvad med sådan noget med julefrokoster, der begrænser, hvor meget man kan tage for sig af varerne, ja. Hvis du forstår, hvad jeg mener, til den slags ting, som ja. Der er jo nogen, der ikke er præster, ja, der gør det. Ja, det sparer vi jo så lidt på der, ja. Selvfølgelig. Men ellers har vi også en tradition om at holde julefrokost med
med hinanden her i familien, og dem vi eventuelt har besøg af fra vores øvrige familie. Så du mener ikke, du lider alt for stort afsavn, hvis vi skal knytte den tilbage? Bestemt ikke. Bestemt ikke. Det gør vi ikke. Hvad ønsker du dig i julegave i år? Vi har i år bestemt, at vi ikke giver hinanden nogen ønskelister. Men vi har fået et beløb hver, sådan nogle 100 kroner, og så skal vi hver især finde ud af at finde en gave til hinanden i familien. En eller flere gaver. Og på den måde, så synes vi, ligesom giver det der med gaven et andet indhold. Vi voksne har ikke givet hinanden så mange gaver, men nu giver vi så hinanden det i år, fordi vi har givet hinanden den opgave. Og lad os så høre juleevangeliet. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget.